Refleksion. Når Gud er tavs. Betyder det ikke, at han er fraværende? Har du nogensinde bedt, råbt, grædt og kun hørt stilhed? Du er ikke alene. I 1. kongebog kapitel 19 møder vi Elias, en profet, der netop havde udfordret Baals profeter og set Guds ild falde fra himlen. Alligevel i det næste kapitel er han alene, bange og ønsker at dø. Men Gud viser sig ikke i stormen eller i ilden. Han kommer i en stille hvisken, en sagte susen. 1. Konge 19:12. Nogle gange er Guds største mirakler klædt i stilhed. Mister ikke troen, når alt virker stille. Det kan være netop der, Gud arbejder mest i det skjulte. Ligesom et frø, der spirer under jorden. Uset, men ikke uden liv. Vær stille for Herren og vent på ham. Salme 37:7. Jeg vil aldrig forlade dig eller svigte dig. Hebræer 13:5. Bøn Herre, lær mig at stole på dig, selv når du er tavs. Giv mig tro, der venter, og et hjerte, der hviler, når jeg ikke ser din hånd. Lad mig stadig stole på dit hjerte. Tak fordi du altid er nær, også når jeg ikke føler det. Amen.